Billig Portion, Fattigmands Portion, Frisør Portion. 924 har lagt øre til mange ting gennem tiden. Men i dag ved entusiasterne godt, at den her så udskældte model fortjener en æresplads i historien om Porsche. 924 var nemlig den mest solgte Porsche i årevis. Både fordi den var til at komme i nærheden af rent økonomisk, men også fordi, at det var en ualmindelig velkonstrueret sportsvogn. 924 skulle faktisk aldrig have været en Porsche. Den var nemlig udviklet til Volkswagen, som i begyndelsen af 70'erne efterspurgte en sportsvogn og bad Porsche, som jo før havde vist, at de var gode til den slags, om at udvikle den. Projekt EA425 blev sat i gang, og resultatet blev en praktisk sportscoupé i et moderne design med klaplygter og en karakteristisk bagklap i glas. Foran lå motoren fra en Audi, og ingeniørerne placerede gearkassen på bagakslen, hvilket skabte en næsten perfekt vægtbalance. Men så kom energikrisen. Volkswagen havde ikke længere brug for en sportsvogn i deres modelprogram, og det endte simpelthen med, at projekt EA425 blev til en Porsche og præsenteret som 924 i 1975. 924 var ikke en konkurrent til 911'eren. Den blev i stedet Porsches svar på de nye og mere prisdygtige sportscoupéer, som især de japanske mærker lancerede i 70'erne. Med 125 hestekræfter til ca. 1100 kg var 924 en ret kvik, velkørende og en velkonstrueret tysk sportsvogn med det rigtige navn. Og sammen med storebror 944 stod den i en lang overrække for en meget stor del af Porsches omsætning. Da 924 udgik af produktion i 1985, var den produceret i mere end 150.000 eksemplarer. Inklusive de lidt mere heftige udgaver som 924 Turbo, Carrera GT og alle racerudgaverne. Og i dag, der er det der en klassiker.